Goddag og velkommen til Få det gjort. Få det gjort er en hjemmeside, hvor der formidles kontakt mellem to personer, såvel som virksomheder. På Få det gjort er der to slags mennesker. Både dem, der søger arbejdskraft, dem kalder vi arbejdsgiver. Men også dem, der tilbyder deres arbejdskraft. Dem kalder vi arbejdstagere. Hvis du søger arbejdskraft, vil det sige, at du gerne vil have hjælp til noget. Hvis du derimod tilbyder arbejdskraft, vil det sige, at du ønsker at udføre et stykke arbejde for andre. På Få det gjort er det muligt at søge og tilbyde alle former for arbejdskraft. Du kan f.eks. søge eller tilbyde rengøring, babysitting, malerarbejde, diverse tømmeropgaver, græsslåning, hækkeklipning, programmering af en hjemmeside eller bare opsætning af en computer. Kun din fantasi sætter grænser for, hvilke arbejdsopgaver du kan søge eller tilbyde på Få det gjort. Uanset hvor du befinder dig i Danmark, er det muligt for dig at bruge Få det gjort. Der vil altid være nogen i dit nærområde, der søger din arbejdskraft eller ønsker at tilbyde den arbejdskraft, du har brug for. Det er hurtigt, nemt og enkelt at oprette en bruger på Få det gjort. Når du har en bruger, er det muligt at se kontaktoplysninger på de eksisterende annoncer, samt at indrykke din egen annonce, hvor du beskriver, hvilken form for arbejdskraft du selv ønsker at søge eller tilbyde. Har du problemer med at bruge Få det gjort, eller har du gode råd til nye tiltag, er du meget velkommen til at kontakte os på vores supporttelefon eller via mail. På Få det gjort er ingen spørgsmål dumme, og supporten hjælper altid med et smil. God fornøjelse.